meget tankevækkende, det der med, at hvor meget man egentlig kan skabe noget frygt op i sit eget hoved, når man bilder sig selv ind. Det er et eller andet, der er farligt, ikke? Og det er det jo ikke. Men det er ikke alle, der er forudindtaget om, at der er farlige ting i kassen. Det tror jeg, det er en kanin, det der. Det bevæger sig. Ja. Jeg behøver ikke engang mærke, at det er en kanin. En kanin? Okay, det var da fantastisk fantasi, man har. Jeg vil sige en kanin. Fra græs op til kaninen. Hvordan nåede han overhovedet frem til, at det var en kanin? Hvad, pels? Lange bagben? Jeg kan ikke lige... Jeg tænker lige igen. Så du kan finde nogle ører. Det er så god vinde. Jo, oh, der. Det er en kanin. En kanin. Det er en kanin. Kanin? Hvad? En kanin. En kanin? Ja. Hvad? Hvad har du gættet? What? Jeg turde næsten ikke. Jeg kunne slet ikke have det. Nå? Jeg mærkede meget hurtigt. Jeg mærkede meget pinde. Det var sådan noget, der kriblede rundt derinde. Og så blev jeg fucking chok, og så kunne jeg ikke mærke. Det er kanin. Den kravler rundt sådan der. Nej, det var dens visker. Nå. Ja. Hvad sker der?